Hej alle, så er det jo i dag min fagprøve den starter, så jeg har lidt forskellige praktiske informationer til jer. Som jeg skrev til jer i fredags, så ligger guiden herude på bordet til jer. Derudover ligger jeg også lige en brochure, I meget gerne må læse igennem. I brochuren er der lidt forskellige informationer omkring alene hjemmetræning. Brochuren kommer også til at stå ude på min udstilling, som jeg lige kan vise jer, når det er, at jeg kommer derud. Derudover har jeg også hængt lidt forskelligt på opslagstavlen herovre. Vi kan lige starte med nødplanen. Nødplanen den er til, hvis vi kan se, at vi er ved at være lidt bagud med målene, så er der lidt forskelligt, vi kan gøre for at se, om vi kan sætte et lille skub i salget. Derudover har jeg også sat et skema her, for hvilke mål vi har på ugerne. Vi har både nogle mål, vi skal nå på Real Nature Mini-snacksene, Real Nature vådfoder, alt aktivitetslegetøj til hund og adoptil. Derudover har jeg også hængt 2 opfyldningsmapper, fordi der kommer til at være konkurrence til kunderne. Så derfor er der lige en opfyldningsmappe med spørgeskemaerne til kunderne, og så er der selvfølgelig en opfyldningsmappe til brochurerne. Og skal vi lige gå ud og se på udstillingen herude. Så er jeg kommet ud til udstillingen, og I kan lige få lov til at se den her. Den ser sådan her ud, og så I kan se, så er der altså en holder med brochurer i hver side på æblekasserne herovre. Og så er det altså også muligt for kunderne at kan prøve de forskellige aktivitetsspil. Og det må I gerne sørge for. Altså skålen er opfyldt hele tiden, og I må også gerne sørge for, at varepræsentationen ser perfekt ud hele tiden. At der er fyldt op, og der er trimmet på varepræsentationen. Og som jeg også sagde lige før, så er der jo en konkurrence. Den står lige her til højre for udstillingen. Og det eneste kunderne skal gøre, det er at udfylde det her spørgeskema, og så lægge det i kassen her. Jeg er kommet op til kassen, og jeg skal lige vise jer en lille ting, fordi selvfølgelig er der også konkurrence til jer. Konkurrencen går ud på, hvem der sælger flest Real Nature vådfoderdåser på 400 grams. Jeg har lagt et lille skilt heroppe i kassen om, hvad konkurrencen går ud på, perioden for konkurrencen og mål for os alle. Når I har solgt en dåse, så sætter I en streg, og I konkurrerer mod alle 8 timer, konkurrerer mod hinanden, og alle over 8 timer konkurrerer mod hinanden. Og som jeg nok har kunne se både i guiden og på min varepræsentation, så har jeg været så heldig om at lave en kampagne på Real Nature Mini-snacksene. Kunderne de skal tage 2 poser og få 25%. De må selvfølgelig gerne tage flere poser og stadig få de 25%, men det er minimum 2 poser. Men den er lidt tricky, fordi vi skal selv manuelt taste ind i kasserne, så det viser jeg lige. I logger selvfølgelig ind i kassen, og så scanner I varerne. Nu scanner jeg lige 2 forskellige, så jeg lige kan vise jer, hvad I gør, hvis kunderne har taget 2 forskellige varianter. Det I gør, det er at gå op i rabatter, linjerabat, så scroller I lige lidt ned og tager den, der hedder nummer 10, specialkampagne, og trykker OK, og så trykker 25%. Og så kan I se, at den er rettet til 25%. Det går I op og gør præcis det samme med den anden. Og så er der altså kommet 25% på dem begge to. Så er min fagprøve jo afsluttet, og derfor skal vi jo have trykket en vinder til den eksterne konkurrence. Så lad os lige se, hvem det bliver. Det bliver Lene Pedersen. Der skal selvfølgelig nok lige komme informationer ud, hvordan I skal aflevere gaven til hende. Og så skal vi jo have fundet vinderne af den interne konkurrence. Og ved 8 timersne, der er det Emma, der bare har været fantastisk. Hun har solgt 21 dåser. Det er jo helt vildt. Og over 8 timers, der er det Maria, der har solgt 36 styk. Det er jo helt vildt. I har været så gode. I har været mega gode til at snakke med kunderne og få dem ned og vise varepræsentationen. I har været mega gode til at få varepræsentationen til at stå altså helt on point hver dag. Det er jo fantastisk. Så tusind tak for hjælpen. Selvom der har været nogle ret store bump på vejen, så har I klaret det så godt.